Vi skal tale om intet. Om intet. Det er en kort anmeldelse. Det er jo, fordi den er en ny dansk film, der er baseret på denne her bog af Janne Teller. Og denne her bog, har du egentlig læst den? Anden. Skal vi altid jokke i, at jeg aldrig læser bøger? Men det kunne godt være, fordi den faktisk har været pensum i rigtig mange folkeskoleklasser. Hvor gammel er den? Jamen, den udkom i, undskyld mig, men i år 2000. Det er måske lidt for... Måske lidt, Anne. Tak. Så ung er du heller ikke. I'm sorry. Det var, fordi du har sådan en baby. Hej, jeg hedder Kasper, jeg er 45 år gammel. Jeg gik i gymnasiet fra 92 til 95, så det er ikke helt... Nej, den udkom i år 2000, og der så udkom den i udlandet i 2004, tror jeg det var, og altså var mega kontroversiel, fordi... og der var sket så mange, der var skoler i Vest-Norge, der forbød den. Der var forældre i Tyskland, som ikke ville have, at deres eleverne læste den, og franske boghandlere, der ikke ville sælge den og sådan noget. Og det er jo fordi, at den går ind og stiller nogle spørgsmål, eksistentielle spørgsmål til, hvad er meningen med livet, og det gør den gennem en gruppe unge mennesker. En gruppe unge mennesker, som som vi får dem præsenteret her i filmen, går i 8. klasse og skal udfylde, den dag skal de udfylde nogle skemaer, der skal fortælle dem, hvad de kan blive, når de bliver ældre. Det er sådan en helt klassisk ting, og deres skolelærer er bare sådan lidt, udfyld nu bare det der skidt, så vi kan komme videre. Men der er altså en af dem, en af drengene. Pierre Anton. Pierre Anton, ja, der rejser sig op og siger, jamen det hele er jo lige meget. Der er jo intet, der er noget værd, og ingenting betyder noget. Og så rejser han sig op og går ud af klassen og tager hjem og kravler op i et træ, og så bliver han i det træ. Og så er det så, hvilken effekt har det på de andre børn? Fordi de voksne opfatter det ikke. Der er ikke rigtig nogen voksne, der sådan, som sådan opfatter, at han gør det her. Og de ser i hvert fald ikke værdien af det, men det gør børnene. Så hans skolekammerater sådan reagerer på forskellige måder. Hvad laver du? Synes han er åndssvag? Prøver at kaste sten med efter ham? Kom nu ned. Men beslutter sig for, at nej, vi bliver nødt til at vise ham, at der er noget værd. Der er noget, der har betydning. Og det udvikler sig så til, at de i højere og højere grad nærmest udfordrer sig selv i at skulle give det, altså, som de synes er mest værdifuldt. Det er jo noget, der sådan ligesom udvikler sig, fordi det starter med, at de hver skal finde en ting, de ligesom vil kalde identitet, det kalder dyngen. Så de skal hver finde ting, der betyder noget for dem at komme af med. Og så står de der og kigger på nogle ting, og så siger de, det betyder jo ikke rigtig noget. En eller anden, der har dukkehus med Mulan, da hun var 5 og sådan noget. Det betyder jo ikke rigtig noget. Og så de begynder sådan at udfordre hinanden på, og så sætter der sådan en slags leg eller system i gang med, at en i gruppen udpeger den næste gruppen, som skal give noget, og bestemme, hvad vedkommende skal give. Og så begynder det jo at eskalere, fordi det er jo så til et hundehoved, så der er en hund, der skal slås ihjel. Det starter med et par sandaler, så bliver det til et hundehoved, en hund, der skal slås ihjel, så bliver det til, altså det bliver værre og værre. Du skal ikke afsløre det, for der er trods alt lidt fedt i det, ikke? Men det er en ret sådan fed metode, der udspiller sig. Ja. Og det ender selvfølgelig, og vi skal ikke spoile, hvad det ender med, men det handler jo hele tiden om de her børn ligesom og unge, finder noget, der betyder noget for dem, og finder en mening med livet. Så det er jo virkelig store spørgsmål, den her historie egentlig kredser om. Ja, og jeg synes også godt, man kan se, altså jeg kan se i filmen, at forlægget er genialt. Altså det er så genial en tanke, så kontroversiel, så rigtig, så tankevækkende, og altså det kan bruges til så meget, den her historie. Og nu har jeg ikke læst bogen, men det er tydeligt, selvfølgelig bliver den her kontroversiel, fordi de jo ender med at gøre nogle ting, der virkelig er kontroversielle. Ja, men også at sætte spørgsmål ved hele vores eksistens, altså hvad er det værd at gå på arbejde, eller få børn, eller... Jamen det kan du gøre på utrolig kedelige måder. Det her er ikke kedeligt. Nej, præcis. Den her måde er jo enormt spændende, fordi der pludselig, og så de her unge mennesker, der står på kanten til at være voksne, og også på kanten til at virkelig miste den uskyld, der ligger i at være børn. Hvor er de henne? Kan man klandre dem for det, de gør nu? Er de skyldige i det, de gør, eller er de presset ud i det her, fordi at samfundet eller deres forældre ikke har taget ordentlig hånd om dem? Hvad er det egentlig, der er i spil i denne her historie? Så jeg vil sige, grundlaget og grundideen er fantastisk. Men.
så kom Sorry. Mændet. Det kom så det store GUM mænd. Ja. Fordi spørgsmålet er, hvordan den her historie bliver forløst ja. På film. Og det er Trine Pihl Christensens filmatisering sammen med Seamus McNally. De har instrueret den sammen. Fordi der er bare noget, der ikke helt spiller. Der er en masse små ting, der ikke ja. Spiller. For mig, den allerførste første og største forbrydelse for mig er, som ikke kender historien på forhånd. Jeg forstod simpelthen ikke, hvad det er, der skete i starten. Jeg forstår ikke. Jo, jeg forstår godt, hvad de, at Pierre Anton smutter, og han sætter sig op i et træ. Nu sker der noget. Men jeg forstår ikke, hvad det er, børnene gør. Jeg forstår ikke, hvordan de reagerer. Jeg forstår ikke, hvordan de ender i den cyklus, der er dyngen og den her stigende grad. Jeg forstår ikke, hvordan de ender der. Jeg forstod ikke engang, hvem har sagt hvad nu? Hvem har besluttet hvad? Hvordan kan det være, at de lige pludselig ender med at gøre det her? Det forstod jeg ikke. Mm. Så sad jeg så, og så udviklede det sig, nå, de må have taget en beslutning på et tidspunkt at gøre det her. Ikke? Men denne her form for lige præcis måden, den er bare ikke særlig godt fortalt, denne historie. Nej, og det er faktisk lige præcis det, fordi den er lidt klumpedumpet fortalt. Mm. Altså lidt klodset og meget sådan statisk, meget sådan, så skal ja. Det, og så skal det, og vi kan ligesom se godt for lang afstand, hvordan det kommer til at udvikle sig. Og så bliver der ikke brugt nok tid, synes jeg, på at lade os komme tæt på hver af de her karakterer. Nej. Så nope. vi ligesom forstår, hvad der driver dem sådan helt enkeltvis personligt. Jeg forstår dem ikke. Nej. Jeg forstår ikke de her unge mennesker. Og jeg ved godt, det kan godt være en pointe om, du er også voksen, og du forstår ikke børnene og sådan noget. Men come on, altså, din pointe, mening med filmen, mening med det her, er jo lige præcis, at jeg skal forstå, hvad det er, der driver dem. Hvad det er, der får dem til at gøre de her ting. Og de ting, de oplever. Men for mig ender det med at være en flok mennesker, af de her unge mennesker, der på hver sin vis udstråler en form for komplet sociopati. De er så afhægtet en medmenneskelighed i deres gøren og laden, at jeg har det sådan lidt, det der, det er ikke normale mennesker. Det der, det er ikke normale børn. De der, de er helt syge hoderne. Og det er den afhægtning, som er den største forbrydelse for den her film. Fordi hvis jeg var gået igennem det her og havde tænkt, det der, det er helt almindelige børn, så havde den slået mig fuldstændig ud af den her film. Men det gør jeg ikke, for jeg sidder og ser på en flok psykopater. Men du har alligevel, altså det har givet dig krudt nok til at sidde og tale virkelig, virkelig meget. Jamen Kasper, det er også stjernemæssigt, hvor ender den henne? Jamen det er fordi, det er en god idé. Jeg ender på 3 stjerner med den. Jeg synes ikke, den er særlig velforløst, den her. Men der er masser, som I kan høre, der er masser at snakke om. Men det er på grund af bogen, det er ikke på grund af filmen. Som du ikke har læst? Ja. Jamen jeg tror jeg, eller jeg ved, jeg ender på 2 stjerner. Fordi jeg synes lige præcis, det er det der med, at man har et interessant forlæg, som man faktisk ikke kan finde ud af at forløse filmisk. Jeg synes også, altså det svinger meget i, det er jo et ensemble af unge skuespillere, nogle af dem helt nye og ret ukendte. Den mest ligesom kendte, det er Vivi Liv Søgaard Holm, som vi så i filmen Harpiks for eksempel, og i Nisserne, hvis man ser den på Netflix. Men ellers er det ret ukendte unge, og faktisk nogle af dem er virkelig gode, yep. og nogle af dem, der kan man godt mærke, personinstruktionen halter en lille smule på yep. dem, og som gør, at man, det gør jeg i hvert fald, bliver taget ud af handling og historien. Mm. Så derfor er det altså 2 og 3 stjerner herfra til intet. Det er så ærgerligt.